Ser vi klokken 7, eller hvad? Hvad sagde du? Klokken 17. Er det klokken 17? Ja. Ja, det er det. Ja. Nå, det er rigtigt. Jeg er fuldstændig... Nu går der helt koks i den jo, fordi at... altså, jeg mener selv, jeg har fortalt folk... Er det med at ringe til og inviteret, ved det er klokken... Nej, det ved de ikke jo. De ved ikke, hvad tid det er. Nej. Så det vil sige, at jeg skal finde ud af et tidspunkt. Jeg tror, hvis nu vi siger, at det er klokken 17.00, den 23. august, så har vi det på plads. Og så starter vi med noget champagne, fordi der skal være fest. Jeg bliver 50 år gammel. Jeg er klar, og I er klar. I'm gonna sing my song. It won't take long. We're gonna do the twist and it goes like this. Come on, let's twist again. Like we did last summer. Yeah, let's twist again. Like we did last year. Do you remember when we really hugged? Yeah, let's twist again. Twist the time is here. Jeg sidder og tænker over, om jeg nu har fået fortalt folk, jeg har inviteret alle mine venner til min 50 fødselsdag, fortalt dem, hvornår det egentlig er. Jeg ved, det er den 23. august. Prøv lige at stoppe, så vil jeg lige høre, hvad det siger. Den 23. august på Smedevej i Hobro. Godt. Godt, Hans Jørgen. Elly. Eller hvad? Så der kamera, din abekat. Afslappet, godt humør, glade og med positiv indstilling til en fed fest. Fordi hvis jeg nu garanterer for noget god mad, lidt godt at drikke, lidt drinks og noget, som vi godt kan lide i min vennekreds, så er festens rammer ved at være der, og så forventer jeg helt sikkert, at mine venner laver den fedeste fest. For jeg bliver 50 år gammel, og det skal fejres. Altså det er fuld gas til verden, han ikke gider mere. Så jeg håber, I er friske på det. Vi ses. Jeg er klar. Det er godt nok et stort ansvar, der går over på jer, men det er I bare nødt til at gøre. For jeg ved, hvis vi samler alle de gode mennesker, som kan fest sammen med mig, så bliver det en kanonaften. Så vi ses den 23. august, 17.00 på Smedevej i Hobro. Så, slut. Godt. Vi ses. God fest. Kan jeg vide, om vi skal have stripper med? Nej, det skal jeg ikke. Det gør jeg nok alligevel ikke. Nej, det skal vi ikke. Vi skal ikke have strip. Du har slukket kamera, ikke? Okay, godt. Godt. Og der skal være fest. Det skal fejres. Jeg føler mig ikke som 50-årig herinde, men min dåbsattest, den siger 50, så det skal fejres. Jeg sørger for noget godt mad, noget godt at drikke, nogle fine rammer. Nej, det går ikke. Det går ikke. Så har jeg inviteret alle de mennesker, jeg har lyst til at være sammen med. Og det er jer, til at komme og lave min fest. Okay. I har alle sammen fået et telefonopkald med en invitation eller en sms, at jeg holder en fødselsdag den 23. august. Det siger dåbsattesten. Derfor inviterer jeg til fest. Og det gør jeg den 23. august. Jeg vil prøve det forfra, siger jeg. Nu når jeg bliver 40 år. Nice. Det går bare ikke. Hans Jørgen. Godt. Så bliver det en kanonaften. Så vi ses den 23. august, 17.00 på Smedevej i Hobro. Jeg er 27 år gammel og skal holde fest. Ja. Nå, skal vi køre? Ja, vi kører. Det er svært at vide, om vi fik det hele med. Fik du det hele med? Ja, jeg ved sgu ikke lige. Okay, vi prøver lige forfra, siger jeg. Nu når jeg bliver 40 år. Nice. Det går bare ikke. Nu har jeg ikke holdt en fest, siden jeg var 30. Vi skal have en fest uden natmad, faktisk. Så I skal spise godt under middagen, for det bliver ingen natmad serveret. De folk er jo ikke fastsvære. Alle sammen, de ved, hvor det er henne. Bare ikke Hans Jørgen, det er min kameramand. Nå. Det går bare ikke. Jeg synes, at vi er ved at have den i kassen nu. Er den i kassen, Hans Jørgen? Eller? Nej, okay. Vi tager den lige forfra. Ja, nu skal du cut igen. Det går bare ikke, det her. Har vi nok nu? Har vi nok råbånd til at sende en lille film til folk, eller skal vi starte forfra? Vi vender bilen. Skal vi vende bilen igen? Det er så 7. gang, vi kører til Aalborg tilbage igen. Så skal vi vende af tanke, tror jeg. Vi ses den 23. august, 17.00 på Smedevej i Hobro til en fest. Klip, Hans Jørgen. Godt. Du har slukket kamera, ikke? Okay, godt.
Ja, nu har kokken lige meldt fra her for en time siden, at de ikke kan lave mad alligevel. Så nu skal vi finde noget andet sted, eller nogen. Så det kører. Vi ved ikke, altså I skal også sørge for, at der er noget mad. Jeg ved bare ikke, hvor godt det bliver. Så må vi få, pølser. Okay, 23. august, 17.00 på Smedevej i Hobro. Vi ses til en kanonfest.